Vi skal til Bornholm endnu en gang, og denne gang er det fordi, at der er sportscar-event. Der kommer nogle masse biler og kører i lufthavnen, og du kan købe en tur for 1000 kroner, og det går til et godt formål. I kender sikkert konceptet. Og så havde han i første omgang arrangøren der sagt, at jeg lige skulle kigge over, så det har jeg bestilt billet til. Og så kommer der en Gen 5 Viper, den vil jeg virkelig gerne prøve. Men det betyder også, at vi skal på en lang tur i Viberen, så jeg vil gerne have lavet noget anlæg. Det kan jeg godt mærke, det er blevet lidt af et projekt, fordi det er lavet pisse åndssvagt på sådan en gammel spand her med noget 8-pin BAO-pis. Og en forstærker, der ikke rigtig... Det kan ikke noget som helst. Så det er back to the roots, forfra, ligesom i gamle dage. Fonokabler, ny strøm og alt muligt. Det bliver pisse hyggeligt. Ud med sæde og gulvtæppe og værk, så vi kan trække nogle fonokabler. Nå, det viser sig, at det her, som er det yderste panel, det sidder selvfølgelig inderst. Det her sidder udenpå, det her sidder udenpå, så jeg skal selvfølgelig skille det hele ad, fordi det giver mest noget. Der kan jeg godt mærke, at det begyndte at irritere mig en lille smule, det her. Fordi det, man skal have, det er selvfølgelig det inderste panel, og alting sidder udenover. Så man ender helt herom. Men det sidder sådan her nu, og det er sådan, det bliver, kan jeg mærke. Nu kan der løbe et fonokabel her, derom, herom og ned til en forstærker, /bas. Jeg havde oprindeligt købt sådan en her, fordi den har jeg også i Saben, og det spiller så fint, og det fylder ikke så meget og så videre. Men det her gamle lort, det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Forstærker, det kan ikke sættes til, og radio, og jeg magter det ikke. Så nu er jeg ved at trække en remote tilbage, så jeg kan klippe alle de her ledninger og smide det der væk og sætte den originale i. Der har jeg nu sat den i klemme i. Det er noget pis, det der. Kom så. Kom, yes. Nemt. Det kunne ikke lade sig gøre det andet der. Så nu har jeg klippet det, fordi jeg tænker, det bliver aldrig standard igen. Jeg magter faktisk ikke standard, og jeg gider faktisk ikke sådan nogen, der siger, at det skal bare holde standard. Så nu har jeg klippet det og lavet, trukket nye ledninger til stik og plus, og trukket remote og det hele. Nu skal jeg bare lige lave den derinde, og så tror jeg faktisk, det virker. Kommer til at virke, det får vi se. Klokken er 11, og jeg skal køre i morgen klokken 6. Alt er som det plejer. Jeg har givet op. Ham her, han siger altid, jeg ikke laver nok YouTube, så nu kommer jeg og filmer ham. Er det en man til? Så er det bare at sætte den i, jo. Jeg holder lige ved siden af en Ford Mustang. Skal vi så på YouTube nu? Ja. Det gider fandme ikke. Det er jer, der Nå, det virker selvfølgelig heller ikke. Så nu prøver han lige at hente den anden radio, så må vi prøve det, fordi forstærkeren virker stadig ikke nummer 2. Så det må være den her helt nye radio, I guess. Vi prøver igen. Okay, nu er vi ude af, at fonokablerne er problemet. Så vi prøver... Har du en... Bare lige pille fonokablet ud af den. Ja, så sæt det der i. Og bare lige klippe den her i. Bare lige sæt lidt på. Men har du sådan en brun ISO? Eller vil du bare holde her på? Det skal vi lige klippe ud. Afro Engineering. What happened? For det vækker mig high level. Anden etnisk ingeniørkunst. Okay. Det vækker mig high level. Den skal du skal lige trykke den på high level til at få nu. Nå, det er den, der skal sidde i det stik der? Ja. Klar? Tænd det lort. Lyd. Bip, bip. Der er noget, der siger bip. Let's go. Der vi bliver fucking DM-striked. Vi må ikke spille musik. Martin Lewis musik. Ja, lad os spille det. Det må vi gerne spille. Det må vi godt spille. Nej. It's playing, yes. Playing, yes. Very nice. Hvad lyder helvedes til godt nok? Hvor skal du? Bare indtil du lukker bagklap, og du sætter det op. Nå, okay, vi bytter rundt. Jeg slukker. Jeg har ikke noget engang, så jeg har nogle strips her lige. Det må jeg. Så er vi kommet til Nyborg. Jeg brugte cirka en halv tank og 245 kilometer.
Så nu prøver jeg lige at tanke, se hvor langt den er gået på literen. Jeg har kørt med 95 cirka. Det er meget svært at holde den nede, men det har jeg prøvet. Nu ser vi. 35 liter har jeg tanket, så det er 7 lige ude. Det er sådan set mega pænt. Men okay, jeg har også kørt under 100 hele vejen. Nå, det bliver spændende at se, om man kan køre McDrive med den her. Ja, sursødsovs. Ja. Folk de kører forbi og prøver at tage snaps, imens de prøver at undgå at køre ind i hinanden. Men der holder en elbil bagved, og det er en gul Mustang Mach E, og den er sindssygt klam. Det er simpelthen hver gang. I så alle sammen, at der stod sursød, ikke? Jeg ved ikke, om man kunne se det på videoen, men jeg sagde det hørte de. Altså, hvad er det der for noget russisk S? Man kan bare ikke vinde, mand! Skulle man lige have en tunneltest her? Det er lidt ærgerligt, når folk foran. Fuck, hvor fedt. Nå, men jeg kan jo fortælle lidt om, hvad der skete. Jeg var nede ved de andre i går til Sportscar Event. De andre biler, som ham, der står for det, havde sagt, at han synes, at jeg kunne komme derned. Jeg havde selvfølgelig bestilt billet herover og arrangeret det hele med overnatning og det. Og skriver han for 2 dage siden, jeg synes ikke, du skal komme, fordi det forvirrer folk, hvis ikke de kan få en tur med dig. Men det er jo dig selv, der har sagt, at jeg ikke skal køre på banen. Det giver ikke nogen mening. Anyway, det synes jeg er fucking latterligt. Jeg synes også, han havde en latterlig attitude. Så det tror jeg ikke lige, jeg gider at støtte mere. Jeg overvejede sådan set også bare at holde ud foran og så give gratis tur til børn og sådan noget. Men så tænkte jeg også, siden deres går til velgørenhed, så tager jeg jo de penge, hvis jeg gør det gratis. Så det bliver heller ikke godt. Men allerførst skal jeg altså ned og prøve den Viper der. En af de eneste i Danmark på plader, som jeg jo selv har overvejet, at jeg skal have. Alle folk, de står ved hegnet her og kigger ind. De vender sig alle sammen om, der kommer kørende. Det kunne være, at jeg bare skulle tilbyde dem ture. De kommer ikke til at købe en alligevel, kan man sige. Hej. Kan jeg købe en tur i sådan en Viper? En Viper, det kan du sagtens. Ja, det er bilkort. Så går du derhen, og så viser du det så til den person, når du kommer ind i. Okay. Der, så... Her er jo en kender. Ja, det er en kender. Det var dig, der var inde der. Jeg var inde i Viber-gruppen i går aftes, fordi jeg skulle finde ud af, hvem du var. Hvad, det var den toer, du har, ikke? Jo, jeg har jo overvejet, om jeg skulle have sådan en her. Det er løbet af kørt, du. Hvad tænker du? Med priserne? Det er min også. Men er det en TA? Nej, det er bare en GTS. GTS med trackpack. Okay, fedt. Så den har det samme som TR'en, men ikke andet har en luksus nok. Nej, okay, på den måde. Ja, fedt. Så har jeg SR undervognen og fronten, og jeg har også vingen. Ikke den store vinge, jeg har TA-vingen også. Ja, okay. Og så har jeg lige bestilt kompressor til den også. Sindssygt. Ja, min den har kørt med kompressor. Ja, du har turbo på nu? Nej, den er... Det lyder som om der var turbo på den. Ja, nej, den er bare peppet lidt indad. Ja, okay. Kan du se, hvad jeg lavede? Ja, jeg hørte faktisk lige, de snakkede om dig. Hvem? Men den er meget godt lydbillede, ikke? Jo. Har du, udover din egen bil, har du kørt hurtige biler eller så? Ja, jeg kører drifting. Nå, fedt, mand. Så... Ej, hvor godt. Den er jo lidt anderledes end din egen, den her jo. Altså, Ja. Den er jo noget mere omdrejningsvillig og... Ja, lige præcis. Ja. Men det er sådan, det er jo en rallye-vej, det her jo. Ja, det skal jeg love for. Ja. Det var også fordi, at som jeg sagde, om jeg lige skal have sådan en på et tidspunkt. Ja, det skal være nu. Ja, jeg
ved det godt. Men igen, hvis jeg sælger min egen for at få råd til den, det får jeg heller ikke noget ud af, vel? Nej. De begge to stiger på samme måde, ikke? Ja, lige præcis. Så... det er mig, der er. Ja, finder jeg også det problem. Sammen for min. Ja, lige måde. Hej, Tobi. Nå, men det gik jo ikke, som det skulle herovre. Men ren roadtrip og bilmæssigt var det jo endnu en vellykket tur til Bornholm. En ny bil igen. Det har været en fin tur, og det er jo altså som altid sindssygt lækkert vejr herovre. Smukt. Det ligger godt nok langt væk, men helt klart en af de fedeste steder at køre rundt i Danmark. Nu går turen hjem, og nu skal vi ned på færgen. Og så skal vi sejle 5,5 timer. Det er sgu lidt dyrt at køre over Sverige, når der er 2 broer og alle de benzinbroer. Så vi sejler lige direkte. Nej, man får helt hjemve at høre på de kører der. Det må jeg faktisk overhovedet ikke savne.